Hej YouTube. Ja, jeg skal lige have lavet noget, før jeg lige sådan går ordentligt i gang med videoen. Der er en sang, som mig og mine venner, som jeg rigtig godt kan lide. Og den hedder Tomgang, og den vil jeg godt lige spille for jer lige om 2 sekunder. Min computer den er lidt langsom, fordi jeg er så glad for jer. Eller, det har nu ikke noget galt med jer, men jeg er bare så glad for jer, at I overhovedet gider at se